fanden er det, der ligger her? Ja. Høren? Ja. Der ligger det. Se, nede Ja, ja, det er høren. Ja. Ja, det er fra Sankt Klit. Vi har en høren, der ligger og skuer mellem Nordstrand og os i en flok måger. Ja, det er fra Sankt Klit. Vi følger høren nu, og den ser ud til, at den måske trækker. Den er i hvert fald ud over Skagerrak nu, og den har ikke tøvet. Ja, det er ude fra grenen igen. Den er lige nu forsvundet af syne i mit teleskop. Den ser vi nok ikke igen. Jeg håber, I fandt den. Det er fra Nordstrand. Jeg har lige misset nok en østlig vipsevåge. Er det den, I har set? Der er fine billeder herovre. Ja, det... Nu skal vi i hvert fald også kigge billeder. Så det er spændende, Erik. Jeg har billeder. Jeg ved ikke, hvor gode de er. Så, men jeg har slet ikke den art i tanker. Den er ret lyst hoved. Så det kan sgu da godt være. Spændende. Ja, det er ude fra Sankt Klit på grenen. Vi har nu kigget på billeder, og vi synes også, det ligner en østlig vipsevåge. Det er vildt. Ja, hej Erik. Hold da kæft. Ja, det er sådan en, jeg kan se den. Har du ikke set den? Nej, jeg var ude på det sådan, men så kunne jeg se de andre stå og kigge på det. Så kunne de gå over til den, og så røg den. Ja. Så nåede jeg ikke at se den. Nej. Så jeg så billederne. Ja. Så vi så den sådan på stor afstand. Og så da den trak forbi her, så tog jeg bare billeder. Ja. Så vi troede, den der vingestilling og... Ja, det hele, det passede sgu på en høren, og den var pænt større end vågerne. Og, ja, lige præcis. Så det er fandme vildt, og du har ikke set den? Nej, jeg så den ikke, desværre. Nå. Fordi der blev ikke meldt noget fra Nordstrand, men det var måske fordi I stod og kiggede på den, eller hvad? Jamen ikke. Det var fordi, de sagde, at der havde været vipsevåge. Nå. Det sagde jeg, det var rekord tidligere. Så sagde Carsten, hvad er billedet af? Så så jeg ikke Carstens billede. Så sagde jeg til ham, det er lidt østlig vipsevåge. Men var det, altså så de har haft vipsevågen der, før vi melder høren? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om jeg har haft. Men I vipsevågen før høren blev vendt. Ja, siger de ja til. Ja. Så det er vipsevågen før høren blev vendt. Ja. Okay. Nå, men det er en vild historie. Ja, det er en historie. Over i historiebøgerne. Så det er godt, Erik. Ja, nej, det var knap så godt, men... Ja, det var det. Ja, tak. Hej.